Tak fordi du vil høre historien om Julesen.com. Jeg hedder Torben Rasmussen, og jeg stiftede Julesen.com i sommeren 2010. Historien starter dog allerede i 1999, hvor jeg stiftede Ateno, som var Danmarks første virksomhed med speciale i e-mail marketing. I Ateno udviklede vi vores egne softwareløsninger og havde både store virksomheder som TDC, Microsoft og BRF Kredit, samt en lang række mindre virksomheder på kundelisten. Kunderne kunne godt lide de fleksible løsninger og den gode service, men det var en stor opgave for os at følge med de store internationale konkurrenter i udviklingen af vores software. Og vi solgte derfor Ateno til Guava i starten af 2007. Efter godt 3 år som direktør i det Guava-ejede Ateno fik jeg en ny idé. Ideen gik ud på at starte en konsulentvirksomhed med speciale i online dialog, dvs. web, e-mail, mobil og sociale medier, men uden at være afhængig af egenudviklede softwareløsninger. I Julesen.com hjælper vi blandt andet vores kunder med at vælge og implementere de bedste softwareløsninger til online dialog. Vi hjælper også med udvikling af strategi og handlingsplaner samt eksekvering af dialogprogrammer og kampagner. Hvis du ikke allerede er på vores hjemmeside, så kig ind på Julesen.com, hvor du finder meget mere information om virksomheden og vores koncepter. Navnet Julesen stammer i øvrigt fra min kones familie, der venligt har givet lov til at bruge det som firmanavn. Tak for din interesse.